Jeg har aldrig været specielt god i skolen, og aldrig følte jeg helt hjemme der. Og hver gang jeg sad der, så tænkte jeg, at altid, der ikke er brugt på at opnå den her drøm, er spildt. Ikke? Og så en dag, så tager jeg en beslutning, og jeg har lige startet på gymnasiet, gået der måske i 2 måneder, så rejser jeg mig op, og så annoncerer jeg simpelthen til min klasse, jeg er ude, glem det her, jeg skal være popstjerne. Og det er sådan helt som en film, der kører ind i hovedet. Jeg kan huske, at jeg sådan går ud og fart slår hætten op over hovedet, det ved jeg ikke. Og så kommer jeg sådan hjem og fortæller min mor, sådan, hey, jeg er stoppet i skolen, jeg skal være rapper. Ikke? Og så siger hun, ja, det er fint nok, hvis du skal bo her, skal betale husleje. Og så måtte jeg ned i Bilka, ikke, og få et fuldtidsjob. Og så i den historie kulminerer i, at der går ikke mere end sådan 4 dage, før at de der klassekammerater fra gymnasiet ser mig stå sådan smurt ind i jord, stå og bære, du ved, nærmest gøding rundt ned i Bilkas havecenter. Ikke? Så allerede der var der ligesom et møde med realiteterne. Og der troede du virkelig, nu sker der noget? Helt sikkert. Altså, og hvad skete der så? Ingenting. Stilhed. Altså, man kan sige, det der nummer gjorde lige lidt, ikke? Og så tænkte jeg, så nu starter filmen. Det, du har drømt om altid. Ikke? Og så skete der ikke mere, og så prøvede vi et nummer til, og så skete der ikke mere. Altså, og så sagde de der mennesker, jeg på en eller anden måde på det pladeskab havde fået overtalt til udgivet musik, sagde de, okay, videre så, ikke? Du ved. Ja. Så skete der ligesom ikke mere.